Velkommen til en video. I dag skal vi lave The Yoga Challenge. Ja. Med B-hat. Ja. Og jeg har yoga-tøjet på. Nå, men vi skal lave The Yoga Challenge. Så det glæder vi os til at prøve. Vi har en yogamål nede i kælderen, så vi skal ud og gøre det i køkkenet, tror jeg. Pisse fedt. Det er også Ellie igen. Ja. Så men det er fordi, du havde gæster. Du har vokset gæster, så den gad jeg faktisk ikke. Og skriv til lykke til mig nede i kommentaren. Ja. Jeg har fødselsdag i morgen. Ja. Og jeg skulle, der var en, jeg skulle give shout-out. Jeg skal nok skrive navnet. Hun er fra England, tror jeg. Hun hedder Hildre Seidel eller et eller andet. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, jeg finder lige ud af, hvad hun hedder. Nu fandt jeg ud af, hvad hun hedder. Hun hedder helt simpelthen Zelda Hyrule. Det kommer også op på skærmen et eller andet sted her. Zelda Hyrule. Zelda Hyrule. Ja, sikkert sådan. Zelda Hyrule. Som I kan se her. Shout out til hende for at skrive, at vi skal lave yoga til hende. Kunne I abonnere til hende? Og man så glad med mig. Og tak for så god feedback på sidste video. 100 visninger på vores første video. Og vi fik også hvad? 15 abonnenter på den. Ja, vi fik 5 mere eller sådan noget. Nej, vi startede med at have 3. Vi havde 3, og nu har vi 15. Så du får 12. Men lad os bare komme straight on to the yoga challenge. Så, det er yoga challenge. Og vi har fundet nogle øvelser, hvad det gør I? Vi skal finde nogle øvelser. Jo. Jeg tænker, at vi starter med den her øvelse. Hvis I ikke kan se det, så kommer der måske et screenshot op. Så, det synes. Så fandt vi en til. Den ser sådan her ud. Pisse fedt. Hvem var det, som var? Nu laver vi en sko. Yes, jeg står her. Og jeg skal prøve at vende dig. Prøv at vende dig. Så kan man se, ja, så kan man se, hvad der er. Du skal stå sådan her. Skal stå sådan her. Nej, sådan her. Jo, så skal du bare lidt længere ind med benene. Den næste er den her, og I holder hinanden om armene. Den er mange ting igen. Den der, og vi kigger lige hurtigt. Okay. Den der hårde funktion. Den er jo lige høj, så det er svært. Nej, det er ikke. Skal bare stå sådan her. Skal vi nå? Nå, men hvad fuck er det, du laver? Du skal ikke stå sådan her. Sådan her. Du skal stå ned sådan her. Nå, vi skal tage hinanden i armen. Kom nu. Smack game. Op med hovedet, og med op med ryggen. Jeg ved ikke engang, om I kan se, at der er en lort i det her. Det er op, der er et lort vindu. Og I kan godt se det. Det tror jeg godt, I kan. Nå. Og vi har simpelthen allerede den næste. Fordi den er her. Den er for at være nederst. Pissefed. Prøv at se, den her. Ja, du er nederst. Okay, jeg ligger deroppe. Jeg
var det som om, du skulle til at sætte armbøjen i. Den er klar. Snart. Ja, okay. Er det længere nede med røven? Ja. Ja, så skal jeg holde her. Åh, Ellie! Var det ondt? Kan du mærke det? Ja. Så er du klar. 3, og 2, og 3, og 2, 3. 3, 2, og... Wow. Ja. Næste. Og sidste. Ja. Yoga. Ping pong. Ja. Ding dong. Det er den her. Jeg kalder Nara til Benja. Hvad er det vigtigt igen? Den her. Screenshot også, tror jeg. Okay, armbøjning. Du skal bare lægge den her igen, ikke? Jo. Skal jeg holde? Åh, Ellie! Åh, min ben! Min ben! Min ben! Det var fandme nemt, mand. Ikke for mig. Men... Var det... Tak. Var det funny? Ja. Det synes jeg også. Men det var altid den her yoga challenge. Har du noget at sige? Hvad? Har du noget at sige? Lad mig jo like. Subscribe. Husk at tjek. Sat lige heim. Det stod i starten. Så må jeg lige gå tilbage og kigge. Men. 3 likes. Der kommer der en 2. Ja. Pisse fedt. Pisse. Og gå ind på vores Instagram. Må. Han hedder Rometten. Rometten er det for. Og jeg hedder Elliot Tronje YT. Og så gå ind og skriv nogle kommentarer, så vi kan lave en Q&A. Så kan vi et billede op. Ja. Men så ses vi i en anden video. Ses. Vi har ikke noget at sige igen. Ses. I en anden video.